Velkommen til den her video. Jeg hedder Jakob, og jeg vil gerne læse en bog for dem, der ikke har lært at læse endnu. Og jeg synes, at dem, der ikke har lært at læse endnu, de skal virkelig også kunne lære at læse, fordi at det er jo noget, man skal lære, når man bliver stor. Også både når man bliver ung, og når man bliver voksen. Og det er noget rigtig, rigtig vigtigt, der både hører med til... Ja, både alt muligt. Hvis man nu så på en kanal på fjernsynet, der var engelsk, så... Og hvis... Ja, det var jo også meget vigtigt, men... den her Jeppes bilbog, den synes jeg er en klassiker, fordi at den er sindssygt god. Og den er også rigtig, rigtig nem at læse for dem, som der ikke har lært at læse endnu, fordi at... Jeg ved bare, at det går bare lidt hurtigt med sådan nogen, som der ikke har lært at læse, fordi med den her bog, der er næsten ikke noget, der står på, så det er ligesom bare lidt en klassiker. Så lad os bare begynde. Se Jeppe. Se Jeppes bil. Kommer Lisa. Lisa vil lege med bilen. Lisa må ikke lege med bilen. Lisa slår Jeppe. Au! Jeppe slår Lisa. Au! Au, det gør ondt på Lisa. Det gør også ondt på Jeppe. Lisa og Jeppe græder. Mor henter en bil til. Jeppe og Lisa er glade. Dyt, siger Lisas bil. Dyt, dyt, siger Jeppes bil. Tak for at I så med til den her video. Jeg håber, at I synes, at jeg var rigtig god til at læse. Men også bare til dem, der kan lære at læse derude. For jeg synes, at alle skal lære at læse. Hej hej.